big data er blevet big issue, fordi at man fra et virksomhedssynspunkt kan tjene rigtig mange penge ved at bruge det optimalt, og fordi at man også kan forbedre rigtig mange ting i verden, og simpelthen gøre verden til et bedre sted at være. Big data kan bruges rigtig godt, og det kan bruges skidt. Det afhænger af, hvem der sidder på dataene. Og som individ, som forbruger, er der mange ting, jeg synes, man skal være opmærksom på. For eksempel er det fint nok at få personaliserede produkter efter ens interesser, men hvor fint er det for eksempel at få priser efter ens interesser, eller efter en, hvor meget man vil betale. Så der er nogle sådan privatlivs ting omkring en selv, som man skal være opmærksom på. Som forbruger er der rigtig mange ting, du kan gøre for at passe på, at andre ikke ved alt for meget om dig. Du kan udøve det, jeg kalder digitalt selvforsvar. Du kan blokere for cookies, du kan bruge andre navne, du kan ændre din IP-adresse. Der er utrolig mange gode værktøjer, som gør, at du får lidt mere kontrol over dine egne data. I takt med, at vi individer og forbrugerne bliver opmærksomme på, hvor overvåget vi er af kommercielle virksomheder, jo mere kritiske vi vil blive. Og derfor tror jeg, at europæiske virksomheder kan bruge det som privatliv, som et konkurrenceparameter. Især over for amerikanske virksomheder, som i årevis har høstet data, fordi de må mere end europæiske virksomheder må, så bliver vi nødt til at vende om til noget positivt.